Hvad vil du så gøre nu? Skal I fortælle en joke for en joke, lige vits? Ja, fint. Løsne fed stemningen lidt op. Fed idé. Har du nogle vitser? Kan vi prøve et eller andet? Den fungerer bedst på engelsk. Okay. What was Michael Jackson's favorite chord? I don't know. A minor. Må jeg lige stoppe dig? Jeg tror ikke, den stemmer helt. Det tror jeg, den gør. Det lyder helvedes til. Hvad vil du så gøre, efter du har spillet første nummer? Det tror jeg fandme nærmest ikke at tænke på. Er det sygt, du skal arbejde videre med det der? Ja. Det er pissefedt. Er det ikke det? Jo. Tak, Thomas. Tavshed, vitser og charme. Ja.